Galleri Progress ejes af Jørgen Blak Jensen, og det lå før i Smedegade i Horsens. Det er nu beliggende ude på landet i meget skønne omgivelser, nemlig i damlede 20 Svinballe ved Hunslund. Der har netop været fanisering på udstillingen uden titel 2 med kunstner Ulrik Guldin, der bor i Hobro. Ulrik Guldin laver tegninger udført i tusch og blyant på papir som enkle malerier i akryl på lærred. I billederne anvender Guldin geometriske grundformer som byggesten og leger med dobbelthed og overgang fra rum til flade, fra kaos til orden. Han er uddannet på Det Jyske Kunstakademi i perioden 2007-2012 og har siden arbejdet intens med udviklingen af et personligt abstrakt billedsprog. Det er primært tale om komplekse, kompositoriske virkemidler, der er en sjældent detaljeret og grundig udførelse, formidler et original, fragmentarisk univers af svimlende dybder, og hvor man lige så vel skuer indad som udad. Og i nogle af værkerne bliver man nærmest suget ind i værket, så man bliver en del heraf.